eneste actionklub for piger fra 2. til 4. klasse. Sådan en har Ungdomsrøde Kors startet på Hasle Skole i Aarhus. Actionklubben er for udsatte børn og skal give pigerne nogle succesoplevelser, så de klarer sig bedre i skolen. Hvis man taber bolden, så starter man forfra. Johan Hansen i Actionklub. En actionklub for piger. Så det gælder om at løbe sådan for hinanden, så man kan skynde sig at kaste. Den skal give Johan Hansen og hendes veninder en følelse af succes. En følelse, pigerne ikke oplever så tit. For eksempel med de der alfabetlejre og sådan noget, så lærer jeg alfabetet lidt bedre at kende og bogstaverne og sådan noget. Klubben er nystartet. Forløbet findes der kun 3 klubber rundt om i landet. Alle sammen for drenge, undtagen den her. Den er nemlig oprettet specielt for piger. Vi kan se, at det var en succes for drengene, så tænkte vi, vi har også piger, der rigtig gerne vil sådan noget. Og de er glade for at være sammen og har det sjovt, så det siger vi selvfølgelig ja tak til. Det er Ungdommens Røde Kors, der står bag projektet. Fælles for pigerne er, at de kan have problemer derhjemme, i skolen eller begge steder. Jeg tænker ikke særlig meget over det. Det er bare, man kan jo alle sammen have det sjovt sammen. Gennem leg og idræt lærer de at give plads til hinanden. Og husk, man må ikke begynde at løbe, før den anden er kommet helt tilbage. Samarbejde. Det var sejt. Og noget så simpelt som at vente i kø. Og det skal gøre dem bedre i skolen. Når jeg sidder i klassen, så tænker jeg hver mandag, så tænker jeg sådan, yeah, jeg skal til Action Club. Men jeg har faktisk også lavet meget mere, fordi jeg glæder mig sådan noget. Sådan. Målet er, at der på landsplan skal være 8 nye klubber drevet på frivilligt basis inden nytår. Jamen det gør jo, at du kan fange flere børn og give flere børn nogle redskaber. Hvis jeg skulle finde mig et fritidsjob, så ville jeg i hvert fald gå til Ungdoms Røde Kors. Ungdoms Røde Kors modtog for nylig Kronprinsparrets sociale pris for sit arbejde for udsatte børn. I morgen kommer Kurt forbi en personlig træner, der bruger naturen som træningslokale. Det sidder så dybt i os, at okay, det står der i Damebladet, det er loven-agtigt, det skal vi følge. Og det er jo bare så forkert. Nomi Kronberg bruger naturen som arbejdsplads. Hun er personlig træner ude i vor herres smukke natur. Ikke noget med dyre lokaler og store banklån. Næ, træningsstedet er stranden og skoven ved Aarhus. Du får solen, du får vind og vejr, og det har jo en kæmpe psykisk effekt også. Frisk luft. Præcis. Lige præcis. Nu er det snart weekend, og der er en masse spændende aktiviteter derude, man kan kaste sig.